som er pludselig opstået mulighed for exceptional service på Mads. Service handler om at møde gæsten, hvor de er. Et venligt smil, et ekstra spørgsmål eller en hjælpende hånd gør oplevelsen uforglemmelig og får gæsten til at føle sig værdsat. Vi er ved at dække op til fødselsdagsbord her. Jamen, vi blev gjort opmærksom på, at der var en, der havde fødselsdag i selskabet, og den griber vi selvfølgelig bolden med det samme. Det er en lille overraskelse for dem. Det er jo... Og så har vi også lige en dessert til Social ansvar betyder at tage hånd om kolleger, gæster og lokalsamfundet. Vi behandler alle med værdighed og respekt og skaber sammen trygge og stærke relationer. Har du fortalt dig, hvor godt du ser ud i dag? Hvad vil du, fedt røv? Grøn omtanke handler om at bruge ressourcer med omtanke. Mindre spild, genbrug og grønne valg gør en forskel for miljøet, for hotellet og for fremtiden. Vi snakkede med en gæst, at han selv lavede sin egen vin derhjemme. Men han var lidt udfordret på de her gennemsigtige vinflasker, han gerne ville have dem i. Og dem havde jeg jo masser af her. Mere salg handler ikke om pres. Det handler om at give gæsten gode idéer, forslag til aktiviteter, opgraderinger eller specialtilbud, der passer til gæstens behov. Hvorfor er det flot? Det er mega flot. Ej, tusind tak. Hvor er du sej.